Jeg er Isabella fra 3. EK. Og jeg er Clara fra 3. S. Og vi er med i fællesudvalget, og vi er her i dag for at byde jer velkommen til Translokation. Det kommer selvfølgelig til at være lidt anderledes i år på grund af omstændighederne, men vi håber, at I alle sammen er med derhjemme alligevel. Hvis vi går videre til programmet, så skal vi starte med fællessang, og det er Verden leves her, vi skal synge. Derefter så skal vi se Gefion igennem de sidste 10 år. Det er en speciel jubilæumsvideo, vi har lavet her i år. Så har rektor selvfølgelig en sommertale, vi skal høre. Derefter skal vi hoppe ind i det nye skoleår. Og så har vi en Kahoot, der handler om de sidste 10 år på Gefion, så følg med, når vi ser den video. Og til sidst har vi opsending af balloner i Kongens Have kl. 12. Og her kan man få præmier, hvis man har vundet i Kahoot, og man får en lille gave for at møde op fysisk, hvis man vil. Og Trinja, det er jo den her klassiske tredje sang af kantaten, som handler om elevkulturen, og den skal være på en ny måde hver eneste år. Men allerførst skal vi jo hurtigt lære den. Den lyder bare sådan her. Lærdom leves her, mens vi lærer live. Skoletid er mere end lærdom, det er ungdom. Meget, meget simpelt. Den lærer I hurtigt. Normalt ville jeg jo have hørt, at vi alle sammen kunne den, men nu satser vi på, at I alle sammen stille og roligt synger med derhjemme. Og så kommer der et B-stykke, efter man har sunget to gange. Vi vil gribe andres hånd, synger en lyse pigestemmer. Og så kommer en mørke pigestemmer. Vi vil danne vores bånd. Og så kommer drengene. Vi vil skabe vores ånd. Ja, og så synger alle sammen den melodi, som de lige har. Vi vil være Gefion, så bliver det sådan en dejlig lille træstemme i salen. Og bagefter så kommer den i kanon. Så lærdom leves her, lærdom leves her, mens vi lærer livet, mens vi lærer livet. Så det vil sige drenge først og piger bagefter. Og så er det lige, pigerne skal bare lade være med at synge en lærdom, fordi på det tidspunkt så synger de det ungdom, så kommer de faktisk til at lave en anden stemning til, så det bliver så smukt. Ikke? Det er for simpelthen, man kan godt høre efter, så kan man følge med på det. Og vi har hørt en hel masse forskellige versioner igennem tiden, fordi der er en klausul, da vi skrev den her, så mente eleverne, det, når elevkulturen skifter hele tiden, så skal man jo hele tiden have nogle nye måder at synge den her på. Og de forskellige kommer her. This is serious music we are dealing with here. Only serious music. Ja, og derfor så skal vi jo så prøve at finde ud af, hvilken version, og I har jo stemt på lektion. Og afstemningen blev 50'er rock a la Chuck Berry. Så lad os bare gå i gang med at synge den. Thank you.
Og ja, som vi nævnte i programmet tidligere, så er i år Gefion's 10 års jubilæum, og det skal selvfølgelig fejres med en lille video af, hvad der er sket af store begivenheder på Gefion de sidste 10 år. Og nu er det blevet tid til Birgittes sommertale. Velkommen på scenen. Tak for det. Kære alle elever i 1. G og 2. G, vi går ud af et usædvanligt og på mange måder også usædvanligt svært år. Det begyndte ellers godt med modtagelsen af de 15 nye grundforløbsklasser, men Theodors død i efteråret var en tragedie, som berørte os alle, og som satte sig meget dybe og varige spor hos hans venner. Det blev en voldsom oplevelse for hele skolen, som I til gengæld taklede med stor takt og medfølelse. Det var rørende. Det viste os betydningen af at stå sammen og støtte hinanden. Og for Theodors familie og venner tænker jeg også, at det må have været en lettelse, at sagen aldrig ramte medierne. Og det gjorde den blandt andet ikke, fordi I handlede med så meget takt og ikke skrev om det nogen steder. Tak for det. Vi trængte alle sammen til god hverdag bagefter, og vi fik det også vinteren over. Men så ramte corona, og vi måtte undvære hinanden i 2,5 måneder. I er blevet undervist, og den virtuelle opfindsomhed og kreativitet har været stor. Lærerne og I har klaret det imponerende. Men vi ved også alle sammen, at det især til sidst var ved at være endda meget rigeligt. I trængte til at mødes, I trængte til at ses, og I trængte også til at mødes med jeres lærere.
Jeg har tit tænkt på, hvad der ville være sket, hvis nedlukningen var kommet i august eller i november, da de nye grundforløbsklasser eller de nye studieretningsklasser i 1. G lige var blevet dannet. Man kender ikke sine kammerater, og man kender ikke sine lærere. Kan man så få virtuel undervisning til at virke? Jeg tvivler meget på, at det havde kunne lade sig gøre. Når vi i en periode er blevet henvist til at kunne mødes virtuelt, så trækker vi faktisk rigtig meget på de relationer, vi allerede har opbygget til hinanden i real life. I vidste godt der i marts, at jeres historielærer bare prøver at være sjov, når han siger noget fjolle, eller at jeres dansklærer holder af jer, selvom hun finder fejl i jeres aflevering. Vores samvær i virkeligheden er det, der bærer os, og det gælder ikke kun i skolen. Det virtuelle er et fint supplement, og i den situation, vi stod i marts, var det fantastisk, at det overhovedet kunne lade sig gøre, men det er kun muligt at få det til at lykkes så godt, som det trods alt gjorde, fordi vi har vores gode relationer til hinanden i virkeligheden. De gode relationer skal vi styrke og dyrke næste skoleår. Det blev også skoleåret, hvor I aldrig fik læseferie, men til gengæld heller ikke skulle til eksamen. For nogen var det nok en lettelse, for andre en skuffelse. Men under alle omstændigheder udgør eksamenskaraktererne faktisk kun cirka en tredjedel af jeres karakterer på studentereksamensbeviset. Og langt de fleste eksamenskarakterer er fra 3.G. Så forskellen for jeres årgange bliver ikke ret stor. Og jeg ved desuden, at jeres lærere har gjort sig store anstrengelser for at give jer en retvisende og retfærdig årskarakter i stedet. Ofte ved lærerne mere om jer, end I tror. Næste skoleår bliver forhåbentlig og sandsynligvis anderledes. I hvert fald så har vi fået retningslinjerne fra Sundhedsstyrelsen om, hvordan vi skal forholde os efter sommerferien. Og her er der både en rigtig god og en lidt mindre god nyhed. Den rigtig gode nyhed er, at undervisningen efter sommerferien kan foregå i ét klasselokale for én klasse. Det er en kæmpe lettelse, for det betyder, at alle klasser kan være her på én gang. Vi forventer altså ikke, at vi på forhånd skal planlægge nogen med virtuel undervisning, men der kan sagtens blive noget, det bliver bare i meget mindre omfang, og så vil det være, fordi læreren skal noget andet og kan bruge det i sin undervisning på en måde, der passer til det, I i forvejen lige er i gang med. Den ikke så gode nyhed er, at Sundhedsstyrelsen ikke tillader, at klasserne har aktiviteter på tværs. Det betyder for det første, at intro for de nye 1.G-klasser bliver klassevis, dog med introambassadører til stede også som sædvanligt, og helt uden søsterklasserne. Og det betyder for det andet, at vi ikke kan mødes på hele skolen på tværs, men vi må gøre det virtuelt, ligesom vi gør nu her. Og så betyder det for det tredje, at vi fortsat ikke må holde fester og caféer. Vi planlægger foreløbigt med, at vi ikke har fester frem til efterårsferien, og så må vi se på, om retningslinjerne er blevet ændret. Derudover så skal jeg huske at sige særligt til andengagerne, at vi fortsat arbejder på højtryk for at få jeres penge fra studieturene hjem og udbetalt til jer. Vi håber fortsat, at det lykkes før sommerferien. Alle pengene er, der er kommet tilsagn om, at alle pengene kommer tilbage. Det er bare et spørgsmål om at få dem hjem og ud til jer. Jeg ved også, at mange ønsker sig en studietur i 3.G i stedet. Sådan som situationen er lige nu, så kan vi simpelthen endnu ikke afgøre, om det bliver muligt, men jeg må indrømme, det ser lidt svært ud. Og hvis I nu sidder og tænker, at corona er løbet med alt det sjove, fester, studieture, Roskilde, muligheden for at mødes på tværs af klasserne, så er det jo desværre rigtigt. Men jeg synes, vi lige nu skal give hinanden og os selv et kæmpe stort virtuelt klap på skulderen for, hvordan vi faktisk er kommet igennem det her skoleår. Og så i øvrigt love hinanden, at vi fortsætter den gode stil næste år. Det betyder, at vi fortsat skal få det bedste ud af de rammer, vi har, fordi vi tager hensyn til andre og til dem, der har mest brug for det, for ikke at blive smittet. At vi fortsat skal gøre alt det, som bare er gefjern. Kom med nye idéer, finde på alternative løsninger, når rammerne strammer, sprede god karma til andre.
Og det betyder for det tredje, at vi skal tage rigtig godt imod de nye gefionitter, når de starter, inkludere dem på skolen, byde dem velkommen, og når vi igen må mødes på tværs, så blandes med dem i udvalg til musical osv. Og inden jeg slutter, så skal jeg lige sige to ord om jeres sommerferie. Mange af jer skal jo nok holde den her i Danmark, men jeg skal også desværre sige til jer, at hvis I rejser til et af de lande, som Udenrigsministeriet fraråder, at man rejser til, så skal I overholde de 14 dages karantæne, som man anbefaler, når I kommer hjem. Også selvom det betyder, at I ikke kan komme i skole, og derfor selvfølgelig vil få fravær. Vi er simpelthen nødt til at minimere smitterisikoen på skolen, så vi ikke ender der, hvor vi må sende en hel årgang eller en hel skole hjem, hvis det kunne have været undgået. I skal også fortsat huske at melde til os, hvis I skulle være så uheldige, så I bliver smittet med corona. Men det er nu ikke corona det hele. Der er heldigvis meget at glæde sig til næste år. Men allerførst, så skal vi glæde os til verdens mest velfortjente sommerferie op i Hængekøj med jer. Vi ses igen torsdag den 13. august. Godt, så er det tid til det helt store. Det er også det, der gør, at I rykker et år. Og nu er det virkelig vigtigt at holde sig assure, fordi hvis man nu hopper forkert eller gør et eller andet forkert, så kan man jo ikke op. Og det er jo rigtig ærgerligt, så skal man tage et helt år til. Især for jer måske. Ja. Så det må vi så ikke. Men nu gør vi det virtuelt. Tænker at tage hinanden i hænderne, gør os klar. Og så skal vi huske at råbe det kommende år. Det vil sige, at hvis man går i første ting, så hvis man springer frem, så siger man selvfølgelig anden ting. Så hvis, altså, prøv lige at memorisere, hvad er det for en klasse, jeg skal ind i. Så, er du klar? Så siger vi 3, 2, 1. Ja! Så er det over! Nu er det blevet tid til Kahooten, hvor vi tester, hvor meget I fulgte med i 10 års jubilæumsvideo. Hvis I kommer i top 10 i Kahooten, så skal I tage et screenshot eller på anden måde få et bevis med om, at I kom i top 10, og så kan I komme forbi kontoret og få en lille præmie. Lad os spille Kahoot!